Stine. Hej. Hej. Jeg er jo super glad for at have dig med her i dag. Du er jo vores specialist, en af vores specialister ud i rekrutteringsløsninger, vikarløsninger, når man som kunde har brug for nogle nye medarbejdere. Noget af forskellen ligger jo faktisk i den måde, man er ansat på. Man kan sige, når vi snakker vikar, eller en konsulent, eller en interimansættelse, projektansættelse, jamen så er det et spørgsmål om en periode, hvor at vedkommende er ansat af Moment, altså af os, og vi er den juridiske arbejdsgiver i den periode, og vores kunde har et behov for at få dækket en profil, kan man sige, og det er jo så det match, vi laver. Rekruttering er den rigtige løsning, når du som virksomhed skal ud og finde den rigtige medarbejder, men af den ene eller anden årsag ikke har tid, ressourcer eller andet, der gør, at du ikke selv føler, at du kommer i mål. Det, der er helt afgørende her, det er jo selvfølgelig, at vi forstår behovet og giver den helt rigtige rådgivning i forhold til, hvilken proces, der giver mening, for at vi sikrer, at vi kommer i mål.